Vi skal prøve at se lidt nærmere på elektriske ladninger og nogle af deres egenskaber. Elektriske ladninger har vi behov for at kunne forklare mange af de ting, vi ser i verden omkring os. Det kan være stort set alt kemi, kan vi forklare ved hjælp af elektriske ladninger. Tager vi et eksempel, så har vi et hydrogenatom. Det er sådan en positiv kerne, en proton, hvor der så er en elektron, der ligger og fiser rundt udenomkring kernen. Og det er det, vi kender som brint. Vi kan også se elektriske ladninger på spil, hvis man har en eller anden sky på himlen, og det så begynder at regne fra skyen. Og hvis omstændighederne er rigtige, så, og det blæser på den rigtige måde lignende, så kan der komme til at være en ladningsforskel mellem skyen og jorden, og hvis den ladningsforskel bliver stor nok, så vil vi se det som et lyn, der går ned eller slår ned, og det er faktisk elektriske ladninger, der vandrer op fra skyen og ned til jorden eller den anden vej. Og det er endnu et sted, hvor vi kommer til at se elektriske ladninger. Og den sidste eksempel, jeg lige har taget med her, det er i almindelige laserprinter. Der bruger man elektriske ladninger til at holde styr på, hvor den farvede toner skal sættes af på papiret. Og det kan man jo se i praksis, hver eneste gang man printer, så ser det ud til at virke. Men nogle gange kan man faktisk komme ud for, at papiret lidt ligesom klistrer til hinanden efterfølgende. Og det er fordi, der sidder elektriske ladninger tilbage på papiret. Det gør printeren egentlig det bedste, den kan for at slippe af med, men det er ikke altid, det lykkes. Men det er lidt om, hvor vi ser elektriske ladninger på spil. Så skal vi lige have fat i, hvad sådan nogle af de egenskaber, der er omkring elektriske ladninger. Den første egenskab, vi skal se nærmere på, det er, at de er kvantiserede. Og det betyder egentlig bare, at de kommer i små pakker. Ladning, det måles i det, vi kalder coulomb. Og det vil sige, at vi kan have en ladning, betegner man typisk Q, som for eksempel 0,4 coulomb, kunne man finde på at skrive. Nu er det sådan, at ladning er kvantiseret, det vil sige, at det kommer i små pakker. Og det betyder, at der er en mindre grænse for, hvor stor en ladning man kan forestille sig. Og den mindste ladning, man kan forestille sig, det er ladningen af elektronen. Det er E. Det skriver jeg bare som den mindste ladning. Så alle de ladninger, vi kommer til at se nærmere på, altså alle de størrelser Q, vi kommer til at se nærmere på, det er lige med E. Gange med en eller anden størrelse n, en eller anden størrelse z, som er et helt tal. Det kan både være positivt og negativt, for vi kan have positive ladninger, og vi kan have negative ladninger, men det kommer altid i samme størrelse. Og det er altid pakkestørrelsen, det er altid den her elektronladning. Så elektronladning, det er den mindste ladning, man kan forestille sig. Og der er selvfølgelig en omregningsfaktor fra, hvor mange coulomb en elektron ladning svarer til. Og nu har jeg selvfølgelig ikke lige slået den op, men det er et eller andet sted med elektronsladning er lige med 1,6 gange 10 i minus 19 coulomb. Så der går rigtig mange elektroner til at lave en ladning på en coulomb. Men det er sådan, man har valgt at indrette systemet. Godt. Det var den ene egenskab. Så har vi en anden egenskab, der hedder, at ladningen er bevaret. Det vil sige, at hvis jeg ser på et eller andet system, som det her, hvor der kan være flere partikler inde i,
Jeg ved ikke lige, hvordan det er. Og så tæller, hvor meget, hvor stor en ladning der er i hele systemet. Så uanset hvad jeg gør ved systemet, så vil det på et eller andet senere tidspunkt have præcis samme ladning. Så vi kan sige, at ladningen i et lukket system er bevaret. Det har at gøre med, at man kan ikke skabe ladning et sted, men man kan godt flytte rundt på, hvor ladningerne er. Så hvis vi har for eksempel et hydrogenatom, så har vi en negativ ladning fra elektronen, og vi har en positiv ladning fra protonen inde i kernen, og de vil, så længe det er et atom, så vil de to hænge sammen. Men så kan man også komme til at ionisere den, og det vil sige, at man egentlig tager ionen og piller af, og så kan flytte den et andet sted hen. Og i metaller kan man også komme til at flytte rundt på elektronerne ved forskellige teknikker. Det skal vi ikke lige se så meget nærmere på nu, men det kan være, at vi kommer tilbage til det. Men det betyder, at man egentlig godt kan have for eksempel en glasstang eller et eller andet plastik for eksempel, der ikke leder strøm så godt, at man i den ene ende har en masse positive ladninger, og i den anden ende, der har man en masse negative ladninger. Men ser man på hele systemet, så har man fået de negative ladninger ned i den ene ende, ved at flytte dem væk fra den anden ende. Så det er ikke fordi, man har lavet nogle negative ladninger, man har bare flyttet dem væk fra et andet sted. Og der hvor de negative ladninger så mangler, jamen der er der positive ladninger tilbage, eller i overskud. Så vi er ikke i stand til at lave flere ladninger af nogen art. Og hvis vi endelig skaber flere positive ladninger, bliver vi nødt til at skabe præcis lige så mange negative ladninger, ellers så bryder vores system sammen. Det har man endnu ikke været i stand til at gøre rundt omkring. Så den sidste, det er sådan interaktioner. Altså vekselvirkninger mellem ladninger. Så hvis man forestiller sig, at man har to ladninger Q1 her, og man har en anden ladning herover, der er Q2. Så hvis Q1 og Q2 er ens, altså har samme fortegn, så bliver de tiltrukket af hinanden. Prøv. Når de er ens, så bliver de frastødt. Og hvis de er forskellige, så bliver de tiltrukket. Så det kan man faktisk lave nogle relativt lette forsøg med, hvis man kan få et ladet objekt til at hænge ned fra loftet. Det kan være det, man får tegnet op her. Hvis vi har to objekter, der ikke er ladet, så vil de bare hænge ned her. Det kan være, at de er hængt op i en nylonsnor eller fiskesnor eller et eller andet, som ikke leder strøm. Hvis vi så sørger for, at der kommer en elektrisk ladning på dem, hvor de er ens, så vil de helst ikke være i nærheden af hinanden. Så vil de så sådan her ud i stedet for, hvor der måske er en positiv ladning på den begge to. Så det er en måde, man kan se, at man har en elektrisk ladning i et system. Vi kommer rigtig meget tilbage til, hvordan man kan regne på, hvor store kræfter der er mellem forskellige ladninger. Og det værktøj, vi skal bruge, det er noget, der hedder Coulombs lov. Som siger, hvis man har to ladninger, Q1 og Q2, og kender afstanden mellem dem, så kan man finde ud af, hvor stor kraften mellem dem. Og man kan også regne ud, hvilken retning den skal være. Det kommer der en anden video om.